Ifølge bygningsreglementet skal alt personale i Sankt Mathias Centret instrueres i, hvad man skal gøre ved en brand eller evakuering. Dette er en instruktionsvideo, der opfylder kravene i bygningsreglementet. Første instruktion skal være i forbindelse med ansættelse, og derefter en opfølgende instruktion en gang om året. Jeg skal instruere jer i følgende ting: skiltning og ordensregler, branddøre, flugtveje, slangevinder, håndslukningsudstyr og brandtæpper, varslingsanlæg, brand- og evakueringsinstruks, flugtvejs- og pladsfordelingsplaner og evakuering. Du vil lære disse færdigheder. Hvad skal jeg være opmærksom på, når jeg til daglig færdes i centret? Hvordan bruger jeg slukningsudstyr? Hvad gør jeg ved en brand eller en evakuering? I skal orientere jer, se jer for, når I færdes i centret. I skal respektere skiltningen, det vil sige, står der ingen oplag i flugtvej, så skal varer, der lige er modtaget, hurtigst muligt fjernes igen, så flugtvejen er ryddet. Orienter jer om de brandtekniske forhold på jeres arbejdsplads. Hvor er brandslukkeren? Hvor er brandslangen? Ordensbestemmelserne skal følges af både kunder og ansatte. Hvis der er branddøre, skal de selvfølgelig, så vidt det kan lade sig gøre, holdes lukket. Er det selvlukkende branddøre, må disse naturligvis ikke blokeres i åben tilstand. Orienter dig om, hvor den nærmeste flugtvej er ud af den butik, du er ansat i. Følgende små videofilm viser, hvordan man bruger forskelligt slukningsudstyr. Ved brug af slangevinde, åbn skabet. Åbn for hanen inde i skabet. Træk slangen ud og bevæg dig frem mod ilden. Åbn for vandet. Og spul mod det brændende legeme, indtil ilden er slukket. Her er et eksempel på en hane i en slangevinde. Håndildslukkeren virker først, når splitten er trukket ud. Ret dysen mod det brændende objekt og tryk på håndtaget. Brandtæppet bruges ved at tage fat i de to stropper og rykke det ud af holderen. Derefter vikles det omkring hænder og arme for at beskytte mod den åbne ild. Pakke tæt omkring det brændende objekt, så vi kvæler ilden. Din vigtigste funktion ved en brand er at redde liv. Er det en lille brand, kan du hurtigt selv slukke ilden, så gør dette. Hjælp eventuelle kunder ud bagefter. Er det en større brand, er det vigtigt, at du får ryddet dine butikslokaler hurtigst muligt og kommer ud af centret med kunderne. Den butiksansvarlige skal kontakte indsatslederen, der står ved samlingspunktet i vindfanget ved Fischers Plads. Husk at lære evakueringsinstruksen uden ad. Det er vigtigt, at man råber op og advarer andre om faren, hvis der er en voldsom brand i gang. Hvis sprinkleren går i gang, starter der automatisk en varslingsbesked i højtalerne, der siger, at man skal forlade centret. Hvis den ikke starter, skal man trykke på det nærmeste brandtryk i egen butik eller nabobutik. Exit. Må jeg bede om deres opmærksomhed? Må jeg bede om deres opmærksomhed? Der er opstået en kritisk situation i bygningen. Forlad bygningen via nærmeste nødudgang. Forlad bygningen via nærmeste nødudgang. May I have your attention, please? May I have your attention, please? A critical situation has been reported in the building.
Please leave the building immediately by the nearest exit. Please leave the building immediately by the nearest exit. Når varslingsbeskeden lyder i højtaleren, vil udvalgt personale fra beredskabsbutikkerne iføre sig gule veste og stille sig op ved indgangene ved gågaden, Dumpen og Fischers Plads og stoppe nye kunder i at komme ind. I skal kende flugtvejene ud af centret. De kan ses på pladsfordelingsplanerne, der hænger ved indgangen ved gågaden og indgangen ved Fischers Plads. En evakuering behøver ikke kun at være i tilfælde af brand. Det kan også være i tilfælde af giftig røg, lugt, trusler, voldelige personer, knivoverfald, sågar terror. Telefontrusler mod butikken eller centret kunne også være et tilfælde, hvor man er nødt til at evakuere. Og så er der selvfølgelig den årlige evakueringsøvelse. I er nu blevet instrueret i, hvordan I skal orientere jer i bygningen, hvordan skiltningen skal forstås. I har set, hvordan man bruger slukningsudstyr, hvordan man skal reagere ved en brand og en evakuering. Skulle du have yderligere spørgsmål til instruktionsvideoen, er du velkommen til at kontakte mig, og ellers spørg din butiksansvarlige.